I dag har vi valgt at bruge oplægningen, ligesom du bruger til korretbukser, med en lidt tykke søm. Og på Janome og Bøder ser symbolet sådan ud, vi skal lede efter, for at vi får den lidt kraftigere søm, hvor vi bruger den almindelige tråd på. Og nu vil jeg vise, hvordan vi ser ud. Nu starter vi vores søm. Her har vi syet med den ganske almindelige tråd. Her er det en almindelig ligeudstikning, og herover har vi brugt tieren, som syr flere gange ned i det samme hul, som vi kan bruge til at lægge op med, da vi ikke bruger den tykke tråd i vores symaskiner. Det er den samme tråd, der er blevet brugt til begge sømme.